Hvad så er det sammen, og velkommen tilbage til Pokémon VR. What? Det var der ikke nogen, der spurgte om. Det spurgte jeg heller ikke selv om. Lad være med at tage de her væk her. Jeg sparer jer altså væk fra, et rigtig dårligt syn på det. Men velkommen til Pokémon VR. Det er min første VR-video. Jeg ved ikke, hvad det her det bliver til. Jeg ved, at mikrofonen den virker. Jeg ved, at lyden virker, selvom der ikke er lyd lige nu. Men jeg ved, at jeg har lyst til at tjekke det her ud. Vi uploader en masse Pokémon på kanalen lige nu. Og det er selvfølgelig super fedt. Så jeg tænkte, det kunne være sjovt at prøve den her alpha build af... god lyde, der kommer her. Af Pokémon VR. Det er ikke officielt. Det er ikke lavet af dem, der har lavet... det er ikke officielt lavet af Nintendo. Men en enkelt developer, der har siddet og lavet det her, det kan I tydeligvis se. Så det er ikke fordi, at det er særlig godt. Okay, kig væk. Sådan der. Som I kan se der. Hey, look behind you. Hold da kæft, I store mand. What? They seem to like you, pick your favorite one. Okay, så velkommen til, som I kan se. Du er set med stor egentlig. Hold da kæft. Okay, og Bulbasaur, du har et gigantisk hoved. Hold da kæft. Okay, så velkommen til Pokémon VR. Det er Professor Oak. Og jeg tænkte, det kunne være passende her til kanalen. Lad os tage Charmander. Oh my god. Okay. Halløj, Charmander. What up, man? Kan du så gå ind igen? Det er sgu en anden spiller, det der. Så velkommen til Pokémon VR. Det er min Charmander. Og som vi kan se her, jamen så prøver han altså at bygge Pallet Town om igen her. Hold kæft, vi løber hurtigt. Men velkommen til. Der er en nose pass. Jeg ved ikke lige, hvad der står der. Nå, der står wild nose pass. Okay, whatever. Men som vi kan se, der er en masse forskellige Pokémoner her rundt omkring. Og jeg ved ikke, hvordan lyden den er. Jeg snakker faktisk rimelig lavt. Jeg tror, jeg kommer til at spole. Kan man det her? Nej, det kan man ikke. Halløj. Det er Ash. Lad os lige gå over og kigge på den. Vil I gerne se mere VR-content? Eller vil I gerne se mere Pokémon? Smid et like. Kommenter allerede nu. Kunne I egentlig godt lide det her? Jeg ved ikke, hvordan det er for jer, men jeg føler mig godt nok... Hold da kæft. Jeg tror lige, jeg sætter mig. Sådan der. Halløj, Charmander. Okay. Kan vi gå ind i shops? Nej, okay. Det er tydeligvis ikke lavet endnu. Okay. Men jeg tror, der er battles, og jeg tror, man kan gå videre i de her områder her. Kom an, mand. Okay. Så er der battles. Okay. Fight. Og du skal bruge scratch. Sådan, mand. Wow. Okay. Scratch igen. Du brugte det der, vi bruger scratch. Okay. Kan vi prøve? Vi har tre styks. Okay. Yeet. Sådan. Okay, fang den. 1, 2, 3. God damn it. Okay. Vi har to pokeballs. Lad os prøve igen. Yeet. Please. Sig 3, 2, 1. Kom så. 3, 2, 1. God. Vi tager en til. Charmander, du kan godt holde ud. Yeet. Okay, det talte ikke. Yeet. Jeg er dårlig til at kaste. Yeet. Det var over den. Yeet. Det var perfekt, det der. Så du det, Charmander? Thumbs up. Okay, kom så. 1, 2, 1. Bliv nu i den ball. Okay. Har vi ikke flere? Vi har ikke flere. Nak den. Charmander, gør hvad der skal til. Gør hvad der skal til, Charmander. Sådan, mand. Skide godt. Alright. Hvis vi lige går igennem det her græs her. Der er en Drowsy. Får vi vores Pokémon tilbage? Næ. Run. You ran away. Okay. Så som I kan se, så er det her virkelig, virkelig tidligt.
Men jeg vil egentlig bare kigge, jeg vil egentlig bare tjekke det ud, fordi det ser jo meget interessant ud, synes jeg. Der er en Sheldon. Jeg ved ikke, hvor vi skulle skaffe flere Pokeballs hen. Det kan vi nok her, som I kan se. Hvor mange skal vi have? Hvor mange penge har vi? Okay, whatever. Lad os tage 10 styks. Det købte vi. Okay. Vi købte 10 styks. Hvor er det fantastisk. Nurse Joy. Du hjælper. Skide godt. Fantastisk. Det er en Zekrom. Og det er Move Turtle. Okay, whatever. Der er en Dragonite. Lad os gå uden for døren igen. Og lad os se, hvad der gemmer sig herude. Vi burde jo godt kunne level vores... Hvis vi lige ud med dig. Halløj. Halløj, Jarman. Er du... Ja, du er meget glad. Den fugl der, ikke også? Hvad skal vi med den? Vi skal nok shelter, okay? Er du klar på det? Ej, vi skal først lige have dig i level, ikke også, buddy? Okay, så dig der fugl. Nu skal du shit med fugl. Vi købte dem, ikke? Okay, whatever. Nak dem. Bibi, Charmander, du kan godt. Du er level 6. Vi skal lige få dig til at lære Ember. Kom så, du kan sagtens. Nak ham. Goddammit, han er ikke død endnu. Nak ham. Skide godt. Alright. Vi prøver altså lige købe nogle Pokeballs igen. Hvordan ved jeg, hvor mange penge jeg har? Jeg har 40. Hvorfor er jeg Ash? Jeg gider da ikke være Ash. Hvem har vi af interessante personer her? Vi kan være Blue. Nej tak. Brock. Bugcatcher. Gentleman. Det tror jeg vist, det er mig. Okay. Vores Pokédex, den er her. Man kan få... Okay, damn. Men hvordan får jeg penge? Hvordan får jeg penge? Reset my position. Sådan der. Okay, whatever. Vi ser tre forskellige. Vi har 0 af absolut alting. Hvordan får vi flere? Okay, ved hvad? Jeg tror bare, vi går ud på et eventyr. Og så ser vi, hvad det bliver til. Hvad hvis vi går igennem her? Okay, hvad hvis vi går igennem her? Åh, gud. Nej, hvor er det cool. Der er en plus. Nej, minus hedder det. Okay. Gå igennem græsset her. Så de er altså ude i virkeligheden. Kæft, hvor kunne det her være fedt, hvis det var lavet af mere end én person. Det er jo kun en enkelt person, der har lavet det her. Okay. Dig. Level 11. Åh, gud. Brug Scratch. Jeg tror godt, du kan, Charmander. Jeg tror sagtens, du kan. Jeg stoler på dig. Prøv lige at se, hvordan vi flækker den. Vi flækker den fuldstændig. Prøv lige over. Du er sådan en dygtig dreng. Normalt så vælger jeg aldrig dig. Men ved hvad? Du gjorde det satme godt den her gang. Nu får du lov til at gå ud af din ball. Du sidder nede i jorden. Det kan du også få lov til. Ved hvad? Hvad med vi prøver derovre? Du sidder stadig nede i jorden. Det er også jorden. Åh, Mystery Fish. Du kan jo umuligt være lavt level. Hvad hvis vi går herned? Normal? Hvad så, mand? Level 10, okay. Spændende. Au, okay, det gjorde måske lidt ondt. Lad os lige prøve en gang til. Det gør lidt ondt, Charmander. Hold ud, Charmander. Du kan godt. Du kan ikke, Charmander. Du kan ikke en skid. Okay. Jeg tror lige hurtigt, vi smutter tilbage. Nej, vent. Okay, vi får penge for at tæske Pokémon. Okay. Gotcha, fam. Jeg løber lige hurtigt tilbage. Healer. Og så lad os se, hvad vi kan ellers lave i det her spil. Det er ikke en video, jeg regner med. Jeg klarer sig særligt godt. Til gengæld, så hygger jeg mig relativt meget, faktisk. Drowsy, du ligner en, der skal have en omgang flad. Så ved du hvad, det får du. Tryk fight. Charmander, du er den bedste. Let's go. Nej, ikke alt det der. Nej! Løb jeg væk. Tryk jeg for hurtigt. Dig der. Må jeg ikke udfordre dig? Okay. Drowsy. Skide godt. Brug Scratch. Nej, du sover.
Åh nej, du sover stadig. Prøv på scratch igen. God damn it. Vågn op. Vågn op, Charmaine. It's asleep. God damn it. Vågn op. Thank you. Charmaine will woke up. Fantastisk. Charmaine, jeg tror du... Hvis ikke du tager dig sammen nu, så ender det galt. Prøv scratch. Never mind. Du sover. Det er også i orden. Du er trods alt mod en drowsy. Og drowsy kan godt lide at få folk til at sove. Der bliver brugt hypnosis. Du vågnede. Eller... Yes! Okay, skide godt. Skide ondt. Så langt, så godt. Får vi fuld heal, eller hvad? Team. Hvad hvis vi trykker på team? Fuld HP. Har du lært noget nyt? Du har lært Ember. Fantastisk. Ikke noget pass. Lad os gå herind. Lad os finde en græstype. Der er en, der har en Ninetales. Han bokker en lille smule ud. Men fair nok. Fair nok, mand. Du der, du græs. Du skal sætte den ene. Vi kan ikke bruge Ember. God damn it. Okay, det var ellers min plan. Det var ellers min plan. Ved du hvad, Charmaine? Du kan godt. Du kan sagtens. Du kan sagtens. Ved du hvad, vi går bare tilbage igen. Thank you. Okay. Bokker han stadig ud herude. Nej, han er sgu smuttet. Det er i orden. Lad os tage herhen. Lad os tage tilbage til Healing Center. Og så lad os se, hvad vi kan med det der. Okay, whatever. Nu har vi Ember i hvert fald. Og så lad os se, hvor langt vi egentlig lige kan komme igennem det her stykke her. Så hvis vi lige hurtigt rusher igennem her. Jeg bruger lige quick turn her, så jeg ikke bliver... Nå. Spillet er stadig i alfa, okay? Det er ikke fordi, jeg regner med, at det her det bliver til noget. Jeg vil bare tjekke det ud, inden Nintendo beslutter sig for at tage det ned. Ligesom Pixelmon. Det kunne de sagtens. De kunne sagtens tage Pixelmon ned. I ægt. Kom, Charmander. Der sidder nede i jorden. Der er en Magby. Og der er også en Litwick. Okay, whatever. Der er endnu en tegning af ham der. Det er nok fordi, han ikke har lavet ruteskilt endnu. Jeg tror ikke. En Aerodactyl! What? Prøv lige at overveje den. Det er thumbnail, den der. Damn. Prøv lige over. Damn. Aerodactyl level 6. Are you kidding me? Lad os prøve at bruge Ember. Du flinchede. Prøv scrap. Der, du er satme ikke level. Du er ikke level 6. Så hårdt ville du slet ikke kunne tæske mig. Hvis det virkelig var tilfældet. Okay, lad os prøve at gå videre her. Nyt sted, okay. Spændende, må jeg lige gå igennem her? Det måtte jeg. Nøs. Thank you, yes. Okay. Hvad har vi her? Vi har nok til en enkelt. Du vil ikke blive glemt, makker. Du vil ikke blive glemt for at sælge mig den bedste Pokéball overhovedet. Hvad skal vi bruge den på, gutter? Hvad skal vi bruge den på, gutter? Damn. Alright. Lad os se, hvad der sker. Du flyver bare. Det er også i orden. Det er også i orden. Ved du hvad? Det er i orden. Men hvis det der... Et Pokémon... Det er bare det samme. For fanden, altså. God damn it. Okay, lad os gå den anden vej igen. Og så lad os se, hvad der sker her rundt omkring. Der er den der... Hvad hvis vi går tilbage? Er der så stadigvæk en... Gud. Der er ikke en Aerodactyl her. Der er en Omanyte. Der vil vi gerne kæmpe mod. Okay, Scratch. Lad os se her. Not very effective. I know. You scratched. Brug det igen. Vi skal have den ned på rigtig lavt liv, og så kaster jeg den bedste Pokéball nogensinde. Kom så. Du tager dig sammen. Fight. Brug det. Brug det godt. Prøv lige at se mine fingre her. Man kan godt se, at de ikke har brugt særlig langt. Det er en enkelt developer, det her. Altså normalt med en index, Valve Index, som jeg har, som VR headset, så vil den virkelig kunne track hver eneste finger sådan rigtig godt. Det kan den her ikke. Det her spil, enten så er du hånden lukket, eller så er du den åben. Sådan knap nok. Du har med at blive i den. Yeah.
8. Og den ramte, come on. I 8. Jeg mener, det er godt, jeg ikke er en ægte træner. Det er jeg tydeligvis ikke klar til. I 8. Okay, vi prøver igen. I 8. I 8. Vi prøver igen, Jamana. Vi har den lige om lidt. Vi har den lige om lidt, Jamana. Bare vent. Vi har den lige om lidt. Ja. Angreb igen. SKO. Nul liv. Du store mand. Hvordan har han egentlig kunne lave alle de her modeller på så kort tid? Altså, det har slet ikke det her spil har ikke eksisteret så længe. Der er en kankerskan. Okay, whatever. Whatever, man. Jeg tænker, vi udforsker bare lige en lille bitte smule mere. Og så tror jeg, vi slutter af. Jeg ved ikke, hvordan den her video den klarer sig. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud. Men jeg kommer nok til at uploade det alligevel. Fordi jeg synes, at det var spændende. Og hvis jeg synes, det var spændende, så synes jeg også, I fortjener at se det. Måske skulle vi heal først. Måske burde vi lige bakke op her. Og så heal. Prøv lige at overveje det. Prøv lige at overveje potentialet. Altså der er også, som I kan se der. Der. Så er der også in-game chat. Det har jeg selvfølgelig lige slået fra. Men ja, der er in-game chat. Så man kan snakke med folk. Hvis det er det, man har lyst til. Kan vi gå herhen? Kan vi tydeligvis ikke. Okay, lad os bare prøve at gå videre her. Altså tingene de passer vist ikke helt. Der er en ninjask. Ja, hvad? Det var sgu ikke ninjask. Ja. Det var ikke ninjask. Det var udviklingen. Whatever. En ratata. Den tror jeg nok lige vi kunne klare. Lad os lige prøve at gå en lille bitte smule videre her. Og lad os se hvad der gemmer sig heroppe. Alrighty. Kranidos, okay. Spændende. Og en Flareon. Altså, du er da lidt sød. Det er du da. Kan man snakke med NPC'er? Du kan slet ikke gå herop. Det er også i orden. En Ekans, en hater. Og en flere Ekans. Okay. Flere Ekans. Det her sted er meget glad for Ekans. Ved du hvad, hvis vi bare lige speedrunner igennem alting her. Nu skal I se mig løbe. Okay, vi er nede i en grotte. Med glad musik. Glad musik. Ja, ja. Det skal der selvfølgelig også være plads til. Selvfølgelig skal der være plads til det. Har han lavet Giratina endnu? Det er det vigtigste. Den lavede en saldo. Damn. Men prøv lige at overveje potentialet. Oh, Weavile. Little Pop. Oh my god. Hvad sker der her? Så er vi udenfor igen. Jeg var lige ved at gå ind i dig. Der er nogle løbesko, nogle bikeshop. Sådan lidt forskelligt. Jeg ved ikke, hvor vi kan gå hen. Der var en anden spiller. Lad os lige se her. Hold da kæft, der er far på. Der var far på. Whatever. Jeg har slået in-game chat fra. Så hvis ikke vi kunne høre hende, hvilket vi ikke kunne. Ja, så er det sjovt nok, fordi jeg har slået det fra. Så man ikke, der er ikke kommet nogen skrigende møgeunge eller et eller andet. Whatever. Der kom hun igen. Det her, det kunne grotten, var det ikke? Okay, whatever. Jeg tror, det er det. Så ved hvad? Hvad med dig, min ven? Kæft, du ser godt ud. Og så alligevel ikke, altså. Selve alt andet end cirklen der ser pisse godt ud. Hvad synes du, Charmander? Det synes jeg godt nok også. Du er en dygtig dreng. Det er du da. Prøv lige overvejen. Okay, det måtte vi ikke. Den kigger altid på os. Det er også i orden. Du er så sød. Jeg vil nusse dig lige nu. Men det kan du ikke se. Enten så er hånden lukket. Eller også så er hånden åben. Okay? Whatever. Tusind tak fordi I så med. Jeg håber selvfølgelig ned i den her video. Kunne I godt lide den? Så selvfølgelig en like. Subscribe. Tryk på klokken. Og alt det andet fis der. Jamen, kom herover. Og så ses vi selvfølgelig bare. Next time.